det har ikke været lutter cheerleaders og touchdowns. Der har altså også været nogle fumbles ind imellem os i studiet. Det er jo første søndag advent, så skal vi lige... det er hygge. Det er sådan, det skal være. Og jeg tror umiddelbart, at den her adventskrans ikke kan gå... men altså, jeg kan smadre den, jeg kan... Vi tror ikke, at I behøver at holde den fra Jesper Elmings alt ødelæggende Super Bowl. Nu starter slutspillet. Ja, hvad skal jeg så sige? Det var forskellen på Kansas City Chiefs og Oakland Raiders sidst de mødtes. Hvad så det? Og i pausen, der er der Kansas City Chiefs mod, skal jeg igen, fordi det er, når de spiller, Green Bay Packers. Godt nok. Jeg kan se. For 9 måneder siden vandt de Super Bowl. Nu er Tampa Bay i krise. The Burskaya, the Green Bay Packers. Claus, Minnesota Vikings, det er jo, verdens bedste fodboldhold. Du siger verdens bedste fodboldhold. Jeg vil næsten sige universets bedste fodboldhold. Nu, lad os nu kigge på NFC. Skulle det så være Ikke mere Vikings her. Nej, Jesper! Det er nok. Are you you're the Eagles mascot? Yep, boy, can't get anything past this guy. Hvem tipper du på vinder Super Bowl i aften? Ja, Jimmy, jeg vil bare sige det på den måde, at Tampa Bay Buccaneers vinder Super Bowl 37. Hvor mange har du knappet op? Hvad er så krig? Nu har jeg 4. Sådan der. Så er jeg godt 70 ude. Jamen, så er du også selv ud om det, ikke? Og kæft, et guldtæppe. Så er du selv ud om det. Nej, jeg knapper sgu ind. Det er for vildt, det der. Du ser super cool ud. Er det for lyset? Ja, det er for lyset. Spænd nu! Så er Falkhøj. En tur mere. Stop, let's go! Der står Stricker ind midt på banen. Nej, det er da fantastisk. Og nu går jagten så ind. Og han bliver taklet af en spiller. Det kan du ikke se. Men der er en spiller fra Patriots, der løber hen og takler ham. Så... Can I have your phone number? My name is Melissa. Did you say my phone number? 1-800-GET-REAL. Jeg føler, at Steelers største fordel, det ligger altså i punt returnet. Morten Andersen. Hej for helvede, okay. Hvad laver du her? Det er lidt flot, jeg er jo arbejdsløs. For at genvinde balancen. Tydeligvis også, for satan, tydeligvis også, at Dansby, han har gjort det. Og tør det smil af? Og så må jeg så bede om en klud. Og han er så gammel, at jamen, han var rent faktisk med i den amerikanske borgerkrig. Vi kender ham allerbedst fra filmen Top Gun. Og så var han selvfølgelig også med til at underskrive The Declaration. Det kan jeg ikke engang sige. Uafhængighedserklæringen. Og så igen. Declaration. Jeg har fået den her åbner, jeg har fået sat duben på, og så videre. Pas nu på. Ja, det lød helt forkert, det der.